Hej og velkommen til min video her. Jeg har fået en challenge, en der hedder Mads Vistesen, og jeg skal spise nogle bananer, og så drikke en masse Faxe Kondi bagefter. I kan se bananerne, der er sådan 4 stykker, ja. Og så skal jeg så drikke Faxe Kondi, fordi vi havde givet noget Sprite, så ja. Så skal vi bare, så tror jeg bare vi starter. Fuck. Det er fucking klamt det her. Jeg er så ikke så vild med frugt, vil jeg så sige. Fuck, jeg spiser langsomt. Det skal jo sige, at jeg er ikke så vild med bananer. Hvad er det? Jeg ved godt, det er kun min anden. Men alligevel. Sammen. Seriøst. Det virker ikke, hvis du ikke presser til det. Jeg hader altså bananer. Det er svært at få det ned, jo. Det er bare sluse, du. Så er det sidste banan. Har du ikke kun spist 3 bananer? Skål. Det var først. Du er anden. Og lidt rester. Tak for den gode challenge, Mads. Husk at abonnere, og følg mig på Facebook, og det er mit opslag. Så siger jeg tak.